Og velkommen til specifik varmekapacitet sammen med insekterne. I dag skal vi finde ud af, hvad specifik varmekapacitet er for noget, og hvordan vi, hvis vi nu skulle være så heldige at komme op til fysikeksamen, skal kunne regne det ud. I dag gør vi det sammen med Katja Kaj og Bente Bent. Ja, så går vi i gang. Hej, og nu går vi videre til forsøgsbeskrivelsen. Vi starter med at varme 3 lod af forskellige materialer op til 100 grader, hvorefter vi sænker dem over i et glas vand, hvor temperaturen på forhånd er målt. Vi følger nu vandets temperaturstigning på Lokkerbro, og når den ikke stiger mere, så stopper vi det så og måler den nye temperatur, og på den måde har vi så fundet temperaturforskellen. Dette kan vi bruge til at udregne specifik varmekapacitet for de forskellige lodder, og så skal vi så vurdere, hvilket materiale det kan være tale om. Det vi gør, det er, at vi vil gerne forklare lidt om forsøget med zinkloddet. Og det var sådan, at da vi tog det op af de 100 grader vand, var zinkloddet 100 grader. Og så proppede vi det over i et andet bæger, hvor vandet det var 23,9 grader. Og da vi så fjernede det igen, der var vandet 26,6 grader. Ved hjælp af vores specifikke varmekapacitetsformel, som er C gange M gange delta T, har vi fundet ud af, at vandet har modtaget 2113,51 joule fra stenen. Det vil sige, at stenen har afgivet 2113,51 joule. Og så er det, at vi gerne vil have fundet ud af, hvor meget stenens specifikke varmekapacitet er. Loddet. Zinkloddet. For at finde ud af, hvad stenens specifikke varmekapacitet er. Og det gør vi ved vores anden formel, som hedder E delt med massen gange delta T. Fordi der mangler vi jo delta T, fordi vi ved ikke, hvordan skal vi lige måle temperaturen på den der. Så derfor så finder vi ud af, at den starter med at være 100 grader, og så går den ned til at være 26,6 grader. Derfor er temperaturfaldet 73,4 grader. Og så kan vi regne formlen ud, og det ender med at give en specifik varmekapacitet på 287,944 joule per kilo per grad. Så det var det for i dag. Håber I kunne lide det. Hej.